at dansk tv i større grad end før møder konkurrence fra udlandet. Igen i år havde Teracom etableret et medietelt, som var rammen om en række væsentlige debatter om mediernes rolle og betydning, og med et særligt fokus på radio og tv. Dansk tv bliver presset af et stadig mere globalt marked, og det udfordrer indholdet på tv-stationerne. Radioen lever i bedste velgående, men der efterspørges mere mangfoldighed på indholdssiden. De to debatter sætter dagsordenen for, hvordan dansk tv skal udvikle sig på indholdssiden til glæde for seere og samfund, og hvordan dansk radio kan gøre plads til mere mangfoldighed blandt radiokanalerne. Og vi synes, der skal være en public service-pulje, der ikke er DR-styret. DR betyder rigtig meget for det udgangspunkt, vi har, fordi vi ikke er sat i verden til at tjene penge på en kort bane. Vi har mulighed for at udvikle og innovere indhold, som kan overleve og adskille sig fra alt det, man kan få fra udenlandske aktører. Og i virkeligheden har vi rigtig mange tilbud. Det er utrolig vigtigt, at vi får diskuteret med hinanden, hvordan vi kan sikre, at det høje kvalitetsniveau på dansk indhold, som vi ser i dag i dansk tv-branche, kan bevares fremover i en konkurrence, som er massiv fra udlandet. Fordi når jeg ser på det, så har vi faktisk utrolig høj kvalitet, og det skyldes et meget stærkt samarbejde mellem public service og kommercielle. Det, at vi har begge aktører med til at drive en udvikling, hvor kvaliteten ligger højt. Der er noget, vi kan gøre her i Danmark, og det kræver, at vi arbejder sammen. Efter debatten om dansk tv blev der sat fokus på radiomediet og de nye muligheder, som er opstået i kølvandet på digitaliseringen. For med digitaliseringen af radiomarkedet er der sikret plads til flere radiokanaler på DAB, og dermed mulighed for større demokratisk og kulturel mangfoldighed. Jeg synes, det var en god og interessant debat. Jeg synes, vi fik kom godt rundt omkring den der mangfoldighed eller diversitet, der er i radiomarkedet, og behovet for at have noget mere diversitet eller mangfoldighed, og hvordan 24/7 i virkeligheden har flyttet nogle ting. Jamen altså, først og fremmest er jeg glad for, at der så ensidig er ros til Radio 24/7, og der så ensidig er ros til det, der var vores mål, at skabe et alternativ, at gøre udbuddet af taleradio større i Danmark, og det var panelet jo enige om, at det har vi nået, så det er jo et fantastisk flueben at kunne sætte. Det vil jeg bare sige, så tror jeg, vi er mange politikere, der bliver glade, fordi danskerne, de elsker at lytte til radio. Vi lytter til radio i gennemsnit 2 timer om dagen i Danmark. Men at der rent indholdsmæssigt, der er der tale om et underudviklet radiomarked. Altså, der er sådan lidt, hvis man skal sammenligne med en fodboldkamp, en klumpspil på midten. Meget af indholdet, det er de samme 80-100 numre, der bliver spillet. Det går meget efter de 20-50-årige. Og der kan man jo med fordel se på andre lande, som f.eks. Storbritannien eller Tyskland, hvor der findes mange flere nichepræget kanaler. Hvem er det så, der ikke er plads til? Vi vil gerne et mangfoldigt radiomarked. Vi har for nylig åbnet op og taget nogle beslutninger omkring, at vi vil lægge endnu mere af vores radioproduktion ud, end vi har gjort tidligere. Indtil nu har det været relativt begrænset med nogle få, altså nogle flagskibsprogrammer, kunne man kalde det, Café Hack og Mennesker og Medier og den slags. Men at vi i virkeligheden nu prøver at åbne op for at få sagt, at vi vil gerne et mere mangfoldigt radiomarked. Vi vil gerne arbejde tættere sammen med det miljø, som begynder at vokse, fordi teknologien også gør det nemmere at lave radio, selvom man ikke har de der store studiefaciliteter, som vi i DR har. Ikke? Så det, og det synes jeg var vigtigt at få sagt, at det er noget, vi begynder at åbne op for nu. Og nu har vi lige om et øjeblik.